Goddag, mine damer og herrer. Så sandt mit navn er Hanner. Hold da op, hvor jeg har mange mennesker her på dækket i dag. Ja, men nu er vi ikke til søs mere, vel, kaptajn? Nej, vi er ved Kildemosen, fordi vi er blevet for gamle til vores eventyr. Ja, du har ret i noget, kaptajn, men det bliver vi nok nødt til at leve med. Jamen, Tintin, jeg synes, at er så kedeligt. Jeg vil gerne ud til søs igen. Ja, kom, så sætter vi til og slapper lidt af. Kan du huske vores måske næsten største eventyr? Ja, det var dengang, vi skulle til Venus. Nej, Mars. Nej, kaptajn. Det var dengang, vi tog til månen. Nå ja, jeg har faktisk stadigvæk en pool derfra, hvor jeg gik ind i dørkarmen. Ja, det var der, hvor professor Tony Sol blev sur over, at du kaldte ham for en spralemand. Der kom han virkelig op i det røde felt. Pas på deres antenne, kaptajn. For syvsønnen da. Jamen havde de slet ikke set, at døren var alt for lav til dem. Tror de måske, at jeg gjorde det med vilje? Nu har jeg fået nok af deres snarstreger. Hvis de vil rejse i morgen, så bliver det uden mig. Jeg rejser hjem til Møhlenborg og skal blive her der sprallemand, så længe at de ved det. Hvad siger de? Mig, Tune Sol, en sprallemand. Nå, så jeg er en sprallemand, hva'? Nu skal jeg vise dig, hvad en sprallemand er. Hvor våger de at sige den slags som mig? Din. De har straks selvfølgelig med mig. Så skal jeg vise dig, hvordan jeg leger sprallemand. Afsted, march! Nå, så jeg er en sprallemand. Tune Sol, ja. De har straks selvfølgelig med mig. Hør nu her, det var jo ikke ment på den måde. Jeg havde slået hovedet, men nu er det gået for 7 millioner ulykker der. Kan det så komme her? Jamen, hør nu her, gamle ven. Undskyld her, professor, men der er slet så urelementeret påklædt. Væk med dig. Afsted med jer, Møller. Afsted. Jeg leger nemlig sprallemand, at de ved det. Jeg har lovet chefen på vagttjeneste. Hvad siger de, professor Tony Sol? En skandale. Han leger sprallemand. I månedsvis har eksperter
lov til at lege sprallemand. Atomreaktorerne, der arbejder i døgndrift. Det er uran, vi har brugt, og laboratorierne, der arbejder dag og nat, bare for jeg kan få lov til at lege. Hør, professor, jeg hørte dig gå rundt og lege sprallemand. Der, væk med dig, væk. Nu skal jeg vise jer, hvad sprallemanden her har udrettet. Kom så, ind i bilen. Jamen i himlens navn, professor, vil de ikke nok tale med ro? Hurtigt, prøv en gang og luk porten. Pas på, du er det skøg ind i hovedet. Sæt farten ned, Tordenskjold, eller vel, man skal os alle sammen ihjel. Lad os på bilen, professor. Åh, Gud, vi overlevede. Jeg vidste ikke, Tordenskjold er jo racerkører. Som de kan se, klarede sprallemanden så ikke så ilde. Det var nok ikke længe før jeg kan gå op til køreprøven. Hvad? Så er vi her. Og det her er så, hvad sprallemanden har udrettet. Du store kineser. Er det den store ting, der du skal rejse til månen i? Det skal jeg rejse til månen i. Ja, netop. Kom med. Kan du se noget mistænkeligt, Dupont? Altså, mener du, at der er tilbud på bowlerhatte? Nå, mere noget mærkværdigt. Nå, som et tilbud på stokke. En person, Dupont. En person? Nej, Dupont, det står altså ikke noget om i avisen. Vi er på arbejde, Dupont. Prøv nu at tage lidt sammen. Nå ja, vi er jo på arbejde. Men der er jo en person. Han bliver ved med at stirre sådan på mig. Dupont, alle stiger jo på dig. Men nej, vent. Han stiger jo også på mig. Ved du hvad? Det må vi vist hellere ned over. Jeg tænker. Går vi, Dupont? Ja. Så går vi. Mit navn er Bianca Castafiore, men I kender mig måske i forvejen. Der er I jo! Halvdok og Tintin, hvor ser I skønne ud. Hvad fanden laver du her, din havmål? Jamen, jeg var da lige på Samsø, og så tænkte jeg, at jeg ville lægge jer en lille visit. Det behøver du altså ikke for min skyld. Ja, det er ikke kaptajn. Hvad sidder I to og snakker om i dag? Vi snakker om dengang, at vi var på månen. Da I var på månen? Det kan jeg godt huske. Der var jeg jo med. Ej, det tror jeg ikke, du kan huske. Fordi du er ikke med. Jo, det var jeg da, kaptajn. Jeg var jo med som en servitrice. Måneraketten kalder jorden. Tintin-kaptajnen er i god behold, og vi genoptager vores rejse mod månen. Nej, Dupont, du har jo fået helt langt skæg. Ja, du har fået helt langt skæg. Nej, vi er jo også langt. Hvad er der nu, kaptajn? Ej, skynd dig, for en stor rød pølorme heroppe. Lille mænd, de fanger i hånden. Jeg er altså lige ved at frygte lidt tilbagefald. Nå ja, det er jo de piller med de samme symptomer som I lærte med det sorte guld. De har fået deres medicin. Selvfølgelig skal den have lidt mere tid til at virke, men jeg kan desværre ikke garantere for resultatet. Men se mig, de her, har de sværter. Nå, ikke det fjerneste. Gudskelov, nej. Ja, nu er der præcis 5 timer, 34 minutter og 50 sekunder til målet. Forbi med en kop kaffe og et stykke chokolade. Vi kommer præcis 24 sekunder fra nu af. Hvornår var det nu, sagde det? Jamen, Dupont altså, det kan jeg da ikke huske. De var da noget bedre efter. Men hørte du egentlig, at der var chokolade med? Nej, var der chokolade? Ja, det var der da. Nej. Jeg er blevet så træt, som en eksplosion. Ja, og det er mig, der har oplært hende. Ja, det er gået rigtig godt. Se selv på resultatet. Hey, hvem har nu inviteret hende med? Jamen, hvordan har de måttet fået hende op ad trapperne? Eller hvordan har de kommet op ad trapperne, tror du? Det er punkter! Nu er det et dumt spørgsmål. Det er selvfølgelig gået op. Jamen, du behøver da ikke at råbe af mig. Nej, kaptajn, de har også. De så til at trække til en kop kaffe. Nej, nu rejser sig selv. Nu rejser jeg hen til Møllenborg. Nej, kaptajn, de går ingen steder. Gør lidt nyttigt at gå og pikke de pokker med skæg. Nej, I så til at trække til en koncert. Nu er jeg selv, hvor I smager så små. Nej, det er vist bedst, du går ned i køkkenet igen. Nej,
Knud. Ja. Og når man så spørger mig, hvad min funktion var på hænden, så vil jeg da svare. Jo, jeg var da frisørelev. En tornerlynelev var ikke en sakseadbruger, men havesaks eller en plæneklipper. Du skulle se dig selv, min ven. Hvad er det, de synes, jeg er så? Hvis de tror, de ser mere begavet end de kolleger, så kan de godt tro om igen. Værsgod, så er de også færdige. Nej, og du ser så ung ud igen. Mine ord, du ser jo så ung ud, min ven. Eller rettere, du ser jo så ung ud, min ven. Ja, det kan I godt se. Jeg var jo med. Ja, det var da meget hyggeligt. Ja. Jeg elskede hver sekund af det. Jeg var jo den skønneste underholdning. Især dig, Kaptajn. Du elskede mig jo. Nej, det gjorde jeg i hvert fald ikke. Nå, men til kan du huske historien om enhjørningen? Ja, hvordan fanden skulle jeg glemme det? Ja, det ved jeg ikke. Hak jer i dårlige pirater! 100 abemorse! De er taget på flugt! Hej, Tantan, min ven. Hvad er det for et cirkus, kaptajn? Kan du se denne mand? Ja, det er din forfader. Jeg ridderen af herr Dok. Ved du, hvad jeg fandt på min loftskammer i aftes? En skattekiste? Nej, en ældgammel bog. Prøv at se. Det er ridder herr Doks logbog. Ja, nu skal jeg fortælle dig en historie. Det var 1759. Enhjørningen, det stolte skib. Med fulde sejl, da der lige pludselig lyder et råb op fra masten af. Sejl og bagbord! Ja, så. Hun ligger sig op imod vinden, så godt hun kan. Splitte mine bremsejl, om de ikke prøver at komme op foran os. Alle mand på dæk! Gør klar til krig! Fyr! Hvad nu det for et flag? Det røde flag. Det betyder, at ingen tager fanger. Hvad skete der så? Pas på, for nu falder der brænde ned. Det var nogenlunde det samme, der skete for min forfædre, da han fik en talje i hovedet. Se nøje på mig! Ja, se nøje på ham. Jeg ret ham den røde! Og jeg er selveste friherre Frans af herr Dok. Nå, så mit navn får dig altså ikke til at skælme. Hør her! Du har gjort mig så vred! Du har dræbt deres så halvdelen af mine mænd, og som det ikke er nok, er mit skib ved at synke. Nu er mine mænd i færd med at bære det bytte herover, som vi fik for 3 dage siden, da vi angreb et spansk linjeskib. Og hvilket bytte! Hold kæft! Se alle diamanterne. Ja, diamanterne. Der er nok til at løskøbe en konge de første 10 gange. 10 gange, det er mange. Ja, det er det. Nej, jeg har for at fortælle dig det, du har gjort. Sig kommandør til at stå. I morgen overlader jeg det til mine mænd. Og tro mig, de små drømmelam ved alt om hvordan man steger et svin over sagte ild. Så blev sørøverne fulde. Hvad skete der så? Slap han så fri? Ja, bare mor, ja, mine små lam. Hvis det står til mig, kommer I ikke til at glemme Frans af herr Dok lige med det vunds. Sådan, min ene hånd er fri. Jeg er fri. Og nu, min herre, skal regnskabet gøre sig. Ja, men det var sådan, at vi aldrig rigtig fandt frem til gaden. Det kan vi stadig nå nu. Vi kan bare tage afsted. Nej, kaptajn, sæt du dig heller ned igen. Vi skal ikke have nogen ulykke med dig, jo. Nej, det er godt, men det er sådan en ulykkesfugl.
Ja, det er ligesom historien med de 7 krystalkugler. Ja, det var lige det, jeg skulle til at sige. Mener I med de der 7 stakkels arkæologer, der blev forgiftet med de der krystalkugler? Lige netop. Stans, og lad os skyde din slyngel. Hvad? For 7 søn der også, mand. Kan de da ikke se, det er mig, kaptajn Hatter? Hvad har I der, kaptajn? Jeg fandt den her pakke til den brilleabe her Hornet. Og lad mig nu bare komme forbi. Pakke til den her Hornet. Nej, det må være nogle sommerfugle fra min kollega. Stop! De åbner ikke den pakke. Det kunne være en fælde. Det er de professionelle om det. Dupont, kommer de? Ja, det var. Jeg kommer nu. Den ser mistænkelig ud, Dupont. Ja, den ser meget mistænkelig ud, Dupont. For 7 søn der. De ferskvandspirater, så åbn den dog bare. Det kunne jo være en bombe, Dupont. Det var rigtigt, det kunne det også. Jamen, det er jo en sommerfugl, Dupont. Ja, men den der går så langt, som at sige, det er en meget mærløs sommerfugl. Jamen, der har vi jo vores gode ven Tintin. Hvad bringer dig hid? Jeg vil bare lige se, hvordan det går med at passe Dr. Hornet. Jamen, det går fint. Vi har lige inspiceret denne meget mistænkelige pakke. Det viste sig at være en ganske nydelig sommerfugl. Tintin! Tintin, gudskelov, du er her! De åndsboller der, de har gået mig på nerverne hele dagen. Ja, men de har beskyttet døren rigtig fint, men hvad med vinduerne? Jamen, det beskytter jeg da. Jamen, Dupont, hvad laver det så her? Stans! Det er politiet! Tøven må være stoppet ud gennem vinduet. Herr Hornet! Nej dog! Affordelen dog glasskår på gulvet. Kan det være på krystalkuglen? Hvad er der, Terje? Kan du ikke få brødren? Nej, Terje! Nu kommer du altså her! Det er jo bare en kat. Ja, det er da godt, de 2 knoller og bakker, eller hvad jeg kaldte dem, at de ikke er mine dørmænd. Ja, der er jokket de virkelig spinaten. Ja, og det var også cirka samme årstal, at du faldt for det gamle træk med murstenen. Nej, det gør jeg i hvert fald ikke. For 7.000 saltede søpølser. Hvordan kan du falde for det træk? Det er ældgammelt. Nej, Terje! Terje! Stop! Terje, bliv hvor du er! Tintin, tag det roligt, jeg skal nok redde Terje. Nej, det er okay. Hold den her, Terje, bliv hvor du er! Bliv hvor du er! Terje! Jeg troede ikke, hunde kunne svømme. Gud. Skal du have en hånd? Ja, det er okay, Tintin. Nu er jeg jo pjatbåd. Er du færdig? Ja. Tak. Terje, det er jo bare en gammel hat. Nej. Prøv at vente. Har vi ikke set den her hat før? Jo, I er guder. Splitte mine bremsejl. Det er jo Tornesøjs hat. Tornesøjs hat! Godt, vi fandt den. Ja, overlad det til de professionelle. Kom, Dupont, nu går vi. Ja, der. Det gør vi. Hvad for nyt? Kom, Terje. Går vi. Ja. Ja, jeg blev altså rigtig frustreret over, at Tornesol blev kidnappet. Ja, men vi blev også selv kidnappet, dengang vi prøvede at befri ham. Nå ja, der blev vi næsten til brænde. Men til brænde? Det var jo gyseligt. Hvad skete der? Ja, solformærkelsen nåede så lige at redde os. Hvis det ikke var for solformærkelsen, ville jeg ikke have siddet her i dag. Og heller ikke ham. Så slår jeg bilen, der kommer en solformærkelse. Hvad er det? Vi kan slippe væk under solformærkelsen. Det lyder skønt. Kom her, lige nu. Og min whisky. Nu
slipper jeg fri, hvis I stopper den formørkelse. Hvad siger du her da? Ja, hvis vi får en lille skæld og to. I får alt det, I vil have, men bare I stopper. Okay, det er en aftale. Kom så her, der vil til jeg. Ja, der var godt nok varmt. Ja, men jeg synes, der er meget varmere, når vi er ude i ørkenen. Sammen med sæson og finde de skarer. Men de finder I dengang, I fandt Farravns gravkammer. Ja. Der blev Farravn stjålet. Men den kom tilbage. Tintin, så lugter jo hangaren dine egotrimlige dæksgrupper. Jeg skal høre på dig, nynne din chillmelodi hver evig eneste dag. Jamen, kaptajn, det er en klassiker. En klassiker. Mig et vist sted. Au! Hvad var du det? Jamen dog, Cyklan! Hvordan var dog det gravkammeren? Et gravkammer? Hvad fanden var du nu om? Se indgangen! Gud. Nej. Det holder min gamle ryg sgu ikke til. Gå nu igennem, kaptajn. Min krop. Tintin, hjælp mig. Tintin. Jeg må have noget smertestillende. Nej! Ikke det der igen! Hvad siger du, Cyklan? Okay, publikum, der kommer her! Og forvent at du gør det rigtig godt! Ja! Tak! Jeg ser. Cyklan, prøv at se! Det er en cigar med Farravns våbenmærke. Ja, det kan jeg da godt se. Okay. Her, se. Ja, Cyklan, de har set det jo. Det er ikke mig. Okay. Du skal nok klare det. Ja. Skal du have det frem? Nej. Jeg lugter noget sært. Hvad er det? Hvad er det dog, du mener? Det der! Høj der! Ja, okay, han lugter faktisk sært. Cyklan, jeg tror, vi bliver gasset. Nej! Nej, det gør det ikke! Nej, du skal ikke trække vejret, du skal ikke... Stærks til politiet! Død og kritik, de er besvimet! Pong kommer og redder os i sidste øjeblik. Men jeg tror stadig, jeg har noget i lungen, og jeg er simpelthen så træt. Nej, Tintin, ikke nu med at slå nu. Fortæl mig, hvad skete der så? Ja, efterfølgende der blev Cyklan så sindssygt ude i junglen. Jamen, Cyklan dog! Hvad er du gang i din spandløb? Du har så taget på! Kan du så sige, at du er også på at opgøre det? Og jeg mener det! Det er strengt forbudt! Lige mine ord, du får. Tintin! Tintin, din svumpukkel, kom herover. Hvad så? Tintin, hvad hulen er det? Hold den der gang!
Så I vil simpelthen redde det, Terry? Ja, og jeg savner også meget. Nå, Tintin, du græder jo næsten. Jeg kan synge en lille sang, hvis du skal... Nej! Du skal ikke synge en sang! Nu er du jo næsten ved at blive lige så sur, som du var dengang, når nogen der er ved at sprænge et skib i luften. Ved at sprænge mit skib i luften! De skvatminutter, de søpølser, de skal ikke sprænge mit skib i luften! Skal jeg spille den på, så bliver du nedkølet hurtigere. Nej, ellers sagt. Det bliver sikkert. Ellers så kan du synge sammen. Jeg vil meget gerne synge. Nej! Du skal ikke synge nogen sang. Ja. Jeg skal... Nej, jeg kravlede ganske langsomt og forsigtigt. Så op for 7 tons guldlykker, de andre rotter er jo ved at flade skuden. Skynd dig at se, hvad der foregår. Han lugter mærkeligt. Krudt og kameler, det brænder. Hurtigt, kaptajn. Vi må skynde os og slukke ilden. Rolig, dreng. Den springer i luften hver sekund. Desertører, mordbrænder, vandrør. At efterlade os sådan på en synkende skud, jeg skal lære jer. Følg med, vi finder måske en tømmerflod ved agterstavnen. Hjælp! Vi gør det nu ud af det mørke rum! Ja, vi har brug for mad. Ja. Mænd i lasten, det må jeg sige. Hvem er der nede? Vi er gode sorte mænd. Vi er ud herfra. Vi er ikke ånde. Vi er gode sorte mænd. Vi er ud herfra. Vi er ikke ånde. Vi kan da ikke bare lade dem i stikken. Ja, ikke lad os blive nede i mørke rum. Så sæt og kom i gang, mand. Vi skal have slukke ilden. Vi vil takke jer med en sang. Myself, way. Tak. Det er fint. Vi har fået rigeligt, at jeg synger i. Kaptajn, det er ikke tid til at drikke nu. Rolig nu, mand. Skal vi se at komme videre, eller hvad? 18 tons ammunition og sprængstof. Det bliver et kræmfyrværkeri. Skynd du der bagbror, så begynd at slukke der. Javel, kaptajn. Hvor blev den eksplosion af? Det var vel i dag, eller jeg ser ikke længere røg eller flammer. Det var som branden er slukket. Vend om, gutter, tilbage til skibet. Javel, sir. Se, sir. Se en vandmand. Ej, for pokker i nok. Det er jo bare en vandmand. En blød, slimet, våd, fantastisk levende gelédyr. Du har ret. Man kan spise dette gelédyr med ketchup. Og remoulade og sennep og ristet løg. Min ristet løg er sgu giftig. Var der nogen, der snakkede om ristet løg? Det er min livret. Ristet løg. Den er slukket. Den store sø sørgede for resten. Ja, vi var heldige. Ja, du har ret. Men allerførst se at få maskinerne i gang igen. Stik du op på broen og tag roret. Javel, kaptajn. Død og kritte. Ramona sejler igen. En af dem har fået blusserne af kæderne. 1, 2, 3, 4. Kaptajn, nu gælder det de farvede. Ja, når vi har overstået én ting til. Kan det hjælpe over radioen? Se der! Sjus! Død! Nej, se! Han kommer til sig selv. Sjus! God gamle Sjus. Fortæl, hvad der er sket nu. Den flygtede. Hurtigt. Mange kun i lasten. Det fik et stort sprængstof. 8 pirater. Det var der, hvor de fik så travlt. Bare rolig, Sjus. Kranen er drevet over.
Ingen er god, alting godt. Det minder mig om den historie med den forsvundne fetis, der kom tilbage igen. Altså, den forsvundne fetis? Finder I den inde på Nationalmuseet? Ja. Nej dog. Hvad skete der? Den forsvandt bare, og så kom den tilbage igen. Ja. Det er godt, at jeg får rørt sig lidt. For dælen, nu glemte jeg da mine nøgler. Fetisen, den er forsvundet. Det var mig, der skulle passe på den. Der røg han. Fetisen er blevet stjålet fra museet i nat. Politiet er sat på sag. Tintin, har du hørt det? Ja, der var indbrud på museet. Har der det? Ja. Ikke det. Tintin, jeg løber tør for whisky. Har du ikke noget whisky, jeg må på? Nej, det har jeg ikke, kaptajn. Men lad os komme hen på museet. Nå, Dupont, der har vi jo Tintin. Ja, Dupont, der har vi jo Tintin og Haddock. Goddag, Dupont. Goddag, Dupont. Dupont, har I ikke noget whisky, jeg må på? Nej, det har vi da sandelig ikke. Det er professionelle. Vi drikker da aldrig på arbejdet. Lige min ord, Dupont. Vi drikker ikke på arbejdet. Fetisen, den er kommet tilbage. Hvad er det, du snakker om? Fetisen, den er kommet tilbage. Lad os gå hen og kigge på sagen. Se nu ventede den. Nej. Men der er sandelig, det er den også, men der hænger jo også en seddel. Lad os læse, hvad der står. Jeg stjal fetisen i et væddemål. Underskrevet X. Nå, så er den sag opklaret. Ja, det var meget nemt. Nå, men kom, lad os gå. Så den kom bare tilbage helt af sig selv? Ja, jeg tror, den havde fået nok luft. Ja, men det er ligesom rejsen til Sydney. Hvor? Kan du huske det, Cecil? Ja, jeg har jo godt en dybt af den tur. Jeg kan i hvert fald huske, da I kom hjem igen, og ham der, Tone Sol hed han, prøvede at overbevise alle om, at det var rumvæsener, der var skyld i jeres styrt ved Sydney. Det er også rigtigt. Men jeg tror altså ikke på, at I har set rumvæsener, fordi så vil jeg have set dem. I hvert fald. Ja, nu husker jeg det. Ja, det kan jeg faktisk også huske. Jeg er den ondeste! Nej, det er jeg! Nej, jeg er den ondeste! Nej, det er jeg! Jeg er den ondeste! Jeg er den ondeste! Nej, det er jeg! Godt arbejde, kaptajn! Nej, det var det ikke så meget til. Ja, nu kan jeg huske det hele igen. Ja, det var de rumvæsener, der hypnotiserede os. Hvad for noget? Hypnotiserede os. Hypnotiserede? Ja, det skulle være svært at få rundt i de nymoderne ord. Højst besynderligt. Meget besynderligt. Meget imponerende. Wow, har du set det, kaptajn? Ej, ved du hvad? Det der, det er ikke noget. Der har jeg set så mange gange før. Jeg lugter underligt. Verden er ikke klar til at møde os endnu.
holder. Jeg formener, det betyder øjne. Underlige mennesker med jeres øjne. Men jeg giver jer én chance for at huske det hele. Jeg vil nu sige, at jeg husker meget godt. Det vil jeg faktisk påstå, at jeg gør. Hvor mange gange skal jeg sige til dig, at det skal være stille? Det her er en dramascene. Jeg kan fortælle dig, at jeg ikke hører så godt. Jeg har været vildt gammel. Når I hører en gammel dame synge, jeg tror ikke, at I har til rumvæsener, vil I huske det hele. Jeg kan altså også fortælle det. Jeg tror heller ikke, jeg er til rumvæsener. Nu tiger du stille! Okay. I er frie til at gå. Det var dog besøgerligt. Hvad laver I dernede? Så I sidder og prøver at påstå, at I blev hypnotiseret af rumvæsener. Ja, det kan godt være, at vi er gamle, men vores historier er stadig noget værd. Jeg tror altså bare, I er ved at blive gamle, og det er noget, jeg har fundet på. Nej, det er vi ikke. Nej. Men det er lige meget med det. Jeg synes, vi skal høre en sang, og jeg vil gerne synge for. Nej! Du skal ikke synge. Så synes jeg, vi skal sætte en sang på radioen. Jeg tror, der kommer en god en nu. Kom så, radio. Kom. Nu skal vi på eventyr. Måske vi møder vilde dyr. Tintin, han er jo detektiv. Han har et meget, meget farligt liv. Og fuglene de pippede, pip, pip, pip. Og musene de trippede, trip, trip, trip. Og hestene de trampede, tramp, tramp, tramp. Og tigerne de stampede, stamp, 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 stamp. Og bjørnene de brummede, brum, brum, brum. Og bierne de summede,